Jamen, jeg boede i Los Angeles, faktisk lige efter min vægttab, så sådan, og levede som professionel Counter-Strike-spiller. En typisk dag, jamen, står op ved en 9-tiden eller sådan noget, hvilket er meget tidligt for en gamer. Der var de andre ikke stået op endnu. Trissede lidt rundt, trænede lidt, gjorde meget ud af træning dengang også, da jeg havde tabt mig. Jamen, så det hed en træningsdag, sådan noget, så spillede du computer fra klokken 11 til klokken 6 måske. I løbet af en dag, altså 6-7 timer træning, og så kunne du godt have en pause, og så havde man måske kampe om aftenen fra 7 til 23 eller et eller andet. Så det kunne sagtens være et sted mellem 8 til 12 timers Counter-Strike og computertræning om dagen. 6 gange om ugen minimum, nogle gange også 7. I og med, at der ikke er den her fysiske begrænsning, man sidder foran en computer, så kan du virkelig bruge meget tid foran den. Og sådan så mit liv egentlig ud i 4-5 år, både da jeg var overvægtig, men også efter at jeg tabte mig. Altså det ændrede egentlig ikke rigtig noget for det. Det eneste, jeg skiftede ud, det var, at i stedet for at selvtræne en lille smule mere i Counter-Strike, som var det, jeg spillede, så brugte jeg måske et par timer mere i fitness, da jeg så havde tabt mig, eller var i gang med at tabe mig. Ja. Hvad ansporer ligesom det her vægttab egentlig? Altså, fordi jeg tænker, det er jo ikke sådan tanken om, jeg vil gerne lave en Ironman på et tidspunkt, så kunne det være en fordel, at jeg ikke vejede 130 kilo. Altså, det er jo selvfølgelig en fordel, at man ikke gør, men jeg tænker lidt som, at der er noget andet, der måske har ansporet det. Klart. Det tror jeg var hele den her oplevelse, at jeg siden jeg var 14 år gammel, levede som en professionel gamer. Har ikke haft fritid. Alt fritid blev brugt på at spille computer. Gik i gymnasiet på daværende tidspunkt også, og det er ikke sjovt at gå i 2G og veje 130 kilo. Altså du glipper rigtig, rigtig meget. Jeg havde nogle fine venner i klassen og sådan nogle ting, men det var ikke venner, jeg var sammen med efter skole, fordi når de tog til fester i weekenden, eller tog til skolefester osv., så var jeg derhjemme og spillede Counter-Strike. Så jeg kunne mærke sådan i 2G, der var jeg har været 16-17 år, at jeg glipper rigtig meget. Altså det er ikke nok med, at du lever som fuldtids professional gamer, så de få fri weekender, du har, fritid, du har, den brugte jeg bare på at spille endnu mere, i stedet for at spille fodbold med kammeraterne, eller tage til fest, eller hvad det nu var. Så jeg tror bare, jeg nåede et punkt i 2G, hvor jeg sådan var, altså, jeg får aldrig min gymnasietid tilbage, der skal sætte ske noget nu. Og så var det faktisk i perioden, fra jeg startede i 3.G til jeg gik ud af 3.G, jeg har tabt lige under 60 kilo. Igennem der, og begyndte jo at gå til fester, og begyndte at tage med til arrangementer og sådan nogle ting, og fik et stærkere socialt liv, tror jeg, at det var det, der ansporede det til at starte med, at jeg vil gerne have noget i mit liv ud over Counter-Strike. Det fyldte det hele. Og det må gerne fylde 90%, men det behøver ikke være 100. Nej. Okay, det er også vildt, altså, for jeg tror slet ikke, jeg forstår slet ikke også det, du siger, så du bor i Los Angeles og spiller først 6-7 timer om dagen, og så spiller kamp igen om aftenen. Det er eddermame godt nok. Hård dag, ja. Det tager noget tid, så synes man måske, at det med cykler kan tage meget tid, men det er jo slet ikke noget i forhold til det, der kan godt, selvfølgelig når der ikke er en fysisk begrænsning som sådan. Det er det, ja. Det er jo bare, hvor længe kan man holde øjnene åbne, og selvfølgelig også skal man også være skarp for at kan gøre det ordentligt. Ja. Det er jo et vildt liv på mange måder. Det er et atypisk liv. Altså, det er jo ikke et liv, der er sammenlignet med nogen, jeg kender. Og det er svært at snakke med folk om, fordi der er ikke rigtig nogen, der kan sætte sig ind i det, fordi de ikke har prøvet det. Så man er jo også, ikke nok, hvor man bruger sted mellem 8 og 10 timer med sine holdkammerater. Et hold består af 5 spillere og en træner. Du er sammen med dem konstant, du rejser med dem til turneringer konstant, men det er også de eneste, du egentlig kan snakke med det om, fordi de er de eneste, der kan ligesom relatere til det. Ja. Og uden at skal tale ned eller tale under nogle af mine gamle holdkammerater, så er der mange forskellige typer. Altså der er nogen, der virkelig bare nyder at sidde foran computeren 12 timer om dagen. For mig har det aldrig været fedt at spille computer. Jeg har aldrig været en gamer. Jeg har aldrig spillet andre spil end Counter-Strike. Jeg konkurrerede i Counter-Strike, og det triggede mit konkurrencegen, og jeg var rigtig dygtig til det, men det var ikke sådan, fordi jeg nød at spille computer på den måde. Når jeg ikke trænede, når jeg spillede Counter-Strike, så røg jeg ikke min computer. Før jeg blev købt, og så flyttede til USA, der købte ud af min tidligere kontrakt i juni, og skulle så først starte på det nye hold i august. Så der havde jeg jo 2 måneder, hvor jeg var fritstillet, kan man sige, eller før jeg skulle starte på det nye hold, og der rørte jeg ikke min computer i 2 måneder, før jeg så flyttede til LA, og så ligesom levede af det igen. Så det var ikke sådan en lyst eller trang til at spille computer, det var mere konkurrencedelen i det, der drev mig. Okay, fuck hvor vildt. Ja.